Vi er åen! Alt andet er lort! Så lader jeg lige. Kom bare rundt på siden af. Ja. Okay. Jeg vil lige snakke lidt om klimaet. Det står sådan til, at i Danmark, der har vi noget af det bedste vejrforhold til grøn energi. Så ja, det har vi selvfølgelig tænkt os at udnytte. Vi har tænkt os at investere mange millioner i sådan noget vindenergi og bølgekraftværk. Så det er fint. Og så skal det, altså, så er der mange, der spørger, hvor får vi pengene fra? Hvor får vi pengene fra? Det er ham, der spørger om det. Og så svarer jeg så, jamen det får vi fra efterløn. Og så får vi det også fra de penge, som vi sparer fra kul. For eksempel til alle de der kulværker og alt det pis. Det får vi, og det skal vi ikke betale for så. Og det får vi så pengene til at lave alt det der grøn energi her. Regner du med at blive den nye miljøminister? Ja. Og så bliver vi også mere selvforsynet. Så, fordi at kul det importerer vi nemlig fra udlandet. Nej! Jeg regner med, at folk i dag vil blive op imod 100 år gamle. Hvis det sker, og de først går på arbejdet som 25-årige, og så de går på efterløn, når de er 69, så har de kun været cirka 35 år på arbejdsmarkedet. Og det er simpelthen ikke nok, for de kan sagtens holde en masse år mere. Og det er bare, det skal laves om på. Så, ja. Så tager vi anden del. Og hvis man kun har arbejdet de 35 år, så kan man godt, hvis man har siddet på kontor eller lavet noget let arbejde, kan man sige, hvor det ikke slider på kroppen, så kan man godt arbejde 5 år mere. Og det vil vi lave om på, fordi hvis det er, vi vil hæve pensionsalderen til 70. Gør noget! Fordi at så kan man sagtens komme til at arbejde, og så vil man tjene flere penge ind til samfundet. Og dermed kan man tjene sig lidt ind, kan man sige. Ja. Gå nu væk! Hvad? Så er jeg helt hvid. Okay, og det er vores mål. Og det er vi har tænkt os at køre efter. Simon, afsted. Så tæt har vi tænkt os at gå. Så langt skal vi. Alt andet lort! Goddag. Topskat, den skal fandme sænkes. Det er noget værd lort. Vi skal have det hele ned. Altså fra 70% til 40% i hvert fald. De skal betale det samme som alle os andre. For det, med de flere penge, de får udbetalt, ikke? Det vil få dem til at investere nogle flere penge. Og med det, der vil vi få ud af, at Danmark de vil få flere penge i omløb. Og så vil vi få fjernet den her finanskrise. Det er simpelthen at være pis. Tak for i dag. En anden skat, vi vil sænke, det er virksomhedsskat. Det er simpelthen noget ved. Vi vil have så, at flere folk de får mulighed for at starte egen virksomhed, hvis det er det, de har lyst til. Og det vil give os flere arbejdspladser. Og det vil sænke arbejdsløshed. Og vi vil få flere lønnede mennesker i Danmark. Finanskrise? Ej, det tror jeg ikke. Tak for i dag. Hvad er det, du går ind for? Hå? Det skal være stille nu. Det skal være stille nu. Den offentlige sektor fungerer ikke i Danmark, når vi har fået Helle Thorning til magten. Ja. Det vil vi lave om på her i Ål. Ja. Ligesom Daniel Klintø Bjergård, min gode kollega, han sagde for lidt siden. Du blanker. Så når vi sætter skatten ned, så kommer der mange flere på arbejdsmarkedet. Og det er kun godt, fordi så får vi flere penge i statskassen, når der er så mange flere, der betaler skatten. Og det vil vi bruge til sygehuser. Til for eksempel at udvide pladsen, så der ikke skal ligge folk på gangene. Det er simpelthen for... det er dårligt. Det er åndssvagt. Ja, så vil vi have for lægerne. Hvis man skal til lægen, hvis det er rigtig voldsomt,
så betaler vi, også i staten, så betaler vi for at de kan blive helbredt. Men hvis for eksempel det er sådan noget idiotisk åndssvagt, som at brække sin egen arm, eller en andens, så skal man selv betale det. Fy for helvede. Og det synes vi kun der er rimeligt her i vores alt andet er lort. Alt andet er lort parti. Skolerne synes vi, de fungerer sgu ganske glimrende, så de skal bare blive ved med at være ligesom de er. Måske lidt bedre forhold, måske i lokalerne og sådan noget, men ellers så er det sgu okay. Politi og alt det her noget, eller hvad hedder det? Ja, militær noget der. Det kører sgu også okay. Vi vil bare godt have folk ud af krigen nede i Afghanistan, fordi det er simpelthen Kig i kameraet, siger jeg til dig. Det er sgu åndssvagt. Det gider vi simpelthen ikke, sådan noget krig der. Det er simpelthen for dumt. Det er voksne mennesker, vi har med at gøre her, og de burde ikke gå i krig. Det er simpelthen sådan noget børnehave-fis. Så det vil vi godt have stoppet. Så jeg tror, vi trækker os ud, hvis vi kommer til magt. Men det er det, vi vil gøre. Yes. I den offentlige sektor. Det begynder at regne. Jeg gas.